Er det en af, hvor det vil være fyldt derpå? Det kan stort set ikke starte. Men det hele det handler om cifre. Stack it up. I tilfælde af at du fucker op. Back it up. Stack it up. Back it up. Stack it up. Back it up. Det hele det handler om cifre. Stack it up. I tilfælde af at du fucker op. Back it up. Stack it up. Back it up. Stack it up. Back it up. Råd pay, vi paid man. I karriere, det er ikke Ray-Ban. Nye penge med den same man. Du kan sprays, men det er ikke spraytan. Never hjælper ikke Ray, man. Ikke noget entertainment. Cannabisen, den er fragrant. Bror pay, vi er paid, man. Potter tillis. Shoe, arach pillis. Den der kontakt kendes. España, Los Angeles. Ikke noget, der er tilfældes. Du er syg, steps er illest. Alt kan ske på et minut. Hvad? Nej. Lilo, han siger, der er for meget. Hvad? Lilo, han siger, der er politirak i alt muligt. Ej, det er der godt nok ikke. Der er her stille, som der overhovedet kan være. Elon, han sagde, at der var sådan 4 politibiler. Nej, det skal du ikke tro på. Det er der overhovedet ikke. Langt fra. Ikke tro på det lort. Nej, det skal du sat en dag, man ikke tro på. Jamen. Jeg har lige været hele vejen igennem, og der er ingen overhovedet. I fiskebutikken. Der er ingen. Jeg kan godt lige prøve at køre med dig. Alt kan ske på et minut. Hey, stack it up. Lav dine penge, ha' det godt. Royal Suite, Marriott. Nogle de rige, nogle fattigere. Lev for evigt, ved de godt. Vi skal dø, din idiot. Lev for evigt, ved de godt. Vi skal dø, din idiot. Det hele, det handler om cifre. Stack it up. Det handler om cifre.